Så dagligt tænker de første år, at der kan være mere mellem himmel og jord, end videnskaben kan forklare. Men på dette gymnasium bag mig er overtroen mere virkelig end bare normalt. Folk snakker om gennemfærd på skolen. Døde elever og lærere. Det er meget forskelligt. Elever her på skolen har rapporteret om mystiske hændelser på skolens gange, og rygter om dæmoner og offerritualer er igennem tiden vandret fra årgang til årgang. Der går virkelig mange rygter om det faktisk. Det er meget forskelligt på folk. Der er nogen, der siger, at det er en elev. Også nogen, der siger, at det er en lærer. Jeg har hørt om en død elev. Eller at det skulle være en eller anden form for dæmon. Er det rygterne, som holder liv i de okulte observationer, eller er skolen virkelig hjemsted for en forbindelse til den anden verden? Netop dette vil vi i dag undersøge. Vi har til undersøgelsen hyret en af de førende eksperter inden for kommunikation med den anden verden, Synske John. Synske John har igennem de sidste 20 år hjulpet tusindvis af familier, såvel som kaserner, med at slippe af med ondsindede manifestationer af negativ energi. Jeg ved det ikke. Fælles for dem er, at de foregår alle sammen nede i kælderen. Jeg ved det ikke. Så personligt, så tror jeg, der er noget. Det viser sig altså, at det omtalte fænomen er blevet spottet i skolens kælderregion. Vi har nu en idé om, hvor vores efterforskning skal begynde. John, som synsk får du så nogle okkulte fornemmelser hernede? Jeg synes, jeg kan mærke en meget negativ energi her fra kælderregionerne. Men især i denne retning. Vi befinder os nu i et næste lokale, og synsk John, får du nogle fornemmelser herinde? Jeg synes, jeg kan mærke en metafysisk energi inden for en meget tæt radius. Så du vil simpelthen sige, at det her væsen befinder sig her tæt på? Ja, sådan kan man også godt sige det. Har du nogen fornemmelse om, hvad det muligvis kan være for en slags spøgelse? Efter min idé, så er det en samling af energi af den negative slags. Jeg synes også, jeg kan fornemme noget med et pendul, men i hvilken sammenhæng kan jeg ikke lige... Det viser sig nu, at Synske John simpelthen har ført os til et møde med dette spøgelse. Hvor det kommer fra, og hvad pendulet har med det hele at gøre, det har vi stadigvæk til gode at finde ud af. Endelig klimaks. Jeg mener, vi har det der. Ghostbusters i det. Altså, som sagt, så har vi nået det endelige klimaks. Fuck. Der er nu ingen tvivl om, at vi kan opklare et mysterium, der har floreret på dette gymnasium i årtier. Om spøgelset vil vise sit sande ansigt i aften. Hvor er I på vej hen? Jamen altså, jeg vil ret sige, ikke? Jamen, opklaring, nu er vi der næsten. Altså, der er nogen af os, der skal hjem i seng, ikke? Søvn overvurderet. Kom nu, vi kan få opklaret det her. Nu har vi jo alligevel så meget. Jeg vil bare gerne hjem. Jamen, opklaring. Vi er der næsten.
Efter en nats efterforskning har vi stadigvæk ikke fundet ud af, hvad det er for en skikkelse, vi mødte nede i kælderregionen. Men vores efterforskning har dog vist, at der under dette gymnasium befinder sig noget, der for menneskeheden stadig er ukendt. Om synske John virkelig kan fornemme ting fra den anden side, eller om der i virkeligheden bare er en fysisk forklaring bag, er kun op til os selv som mennesker at bedømme. Okay, yes. And I think to myself, what altså, hvem er det, der klipper, og hvem er det, der... Away, Away! Away! Away, demon! The camera once more, Henrik. More product! Så der... Okay, hvor kom vi fra? Er overtroen mere? Nej. Er overtroen vildt? Så dagligt tænker de første over, at der kan være mere mellem himmel og jord. Hvad det er for et væsen, det vil vi se, om vi kan få løftet masken for. Nej. Himmel! Der er nu ingen tvivl om, at Vilka er Vilka. Jeg ved ikke, hvor højt den er. Det kan jeg ikke ud af. Det lokale. Synsgitteren, får du nogle psykiske fornemmelser herinde? Men du ikke synske? Ej, jeg havde lige... Jeg var fandme til nogen, der gjorde det der. Hvad laver I hernede? Vi filmer til... Ja, vi vil prøve powerpuff-kostymer på. Må vi være i bagved? Nej. Hvad laver I? Den er spildt plads.